Hejsa. Der er blevet spurgt til, at om man kan tage togbanerne op af kufferne. Jeg har lavet nogle stykker, hvor man kan tage togbanen op af kufferten og stille på bordet, og så tage den ned i kufferten igen, og så kan man bruge det i rummet, i stedet for at den hele tiden skal være i kufferten. Så nu vil jeg vise, hvordan vi laver det. Jeg kører noget lim, så vi kan lave en kant. Jeg har skåret en plade her, som passer i kufferten. Den kan man lige putte i, og så kan den være nede i kufferten. Men jeg vil gerne have sådan nogle kanter på, for at man kan se, for at man ikke kan se ledningerne under neden. Og det gør jo, at det bliver lidt flottere. Så jeg har jo også sagt, at jeg vil vise, hvordan man starter en kuffert. Hvordan jeg starter en kuffert. Hvordan man laver den. Og det er ret nemt, og det tager lidt tid, men nu går vi i gang. Vi starter med at lige lime kanten her, og sætte sådan et stykke træ på her. Og så vil jeg lige give den nogle søm, så det holder. Så jeg vil vende den om, når jeg har limet den her, så vender jeg den om på den her måde. På den her måde her. Jeg har nogle små stifter, som jeg vil putte i. Nu skal jeg se, om jeg kan klare det på bordet her. Jeg prøver ikke at have så mange. Det er bare så det lige holder retningen. Sådan der, så har vi, og så tager vi lige det overskydende lim her. Kan jeg også lige få den lidt ud i midten. Det vil nok være ret godt at gøre det. Og giver den lige et søm her. Sådan, og fortsætter vi med at putte et mindre stykke i. Jeg skal lige prøve at se. Yes. Lige lidt lim på her. Sådan. Så får det sådan, får faktisk en rigtig pæn kant, som vil være pænt til, at man ikke kan se det, der er inde under. Og det er jo ret fedt, egentlig. Så sætter vi den lige ned her. Giver vi den lige et søm her også. Lige holde retningen. Og jeg ved ikke, hvad vi skal køre, om det skal være en sommerbane eller en vinterbane, julebane.
Men det kan I jo skrive i kommentarfeltet, hvad I helst synes om, hvad vi skal køre med. Så kan jeg jo lave, jeg kan både lave en julebane eller en sommerbane. Det kan I jo skrive i kommentarfeltet til mig. Så kan jeg lige se det til næste gang, hvad I skriver, eller så finder vi ud af et eller andet. Men så tager vi det lange stykke her og sætter ind. Og det korte stykke her. Så man lige kan se. Jeg vil lige have rykket den her lidt. Yes. Og så giver vi der lige nogle søm her også, så vi lige holder styr på det. Når limen den tørrer, så sidder det så fast. Så kan man ikke rykke på det længere. Så giver vi den lige. Lidt mere her. Så sætter vi denne her ned. Så kan I godt se, nu er der kommet en kant på. Det er faktisk meget pænt. Her. Sådan, og så får den lige en her også. Så bagefter vi har gjort det her, så plejer jeg at finde skinner frem, inden jeg maler. Sådan. Så har vi faktisk lige, jeg skal måske lige have et klap mere her. Jeg vil gerne lige have de der søm ordentligt ned i pladen, så det ikke støtter frem. Sådan. Så har vi jo faktisk, hvor tingene kan være inde i. Og så har vi en plade, hvor der lige er en forhøjning. Og det passer med højden i kufferten, som jeg plejer at sætte. Jeg plejer at sætte lidt højere, så alting kan være der dernede. Så, men nu synes jeg, vi skal prøve at gå i gang med skinnerne. Jeg tager lige og flytter det her. Jeg har også til at lave en stor en til en stor togbane i kuffert. Jeg kan tage op også. Det har jeg ikke lavet før. Det vil være meget sjovt at prøve. Så her, så har jeg en masse skinner her, som man kan vælge hvad for en retning. Og jeg vil sige, at dem der er 45 grader, 110, de er meget gode til sådan nogle små baner. Så skal vi huske,
at have en skin på til at koble strøm til. Jeg tror, vi laver den her med et skiftespor. Med et skiftespor, det er meget sjovt at gøre. Det giver sådan lidt mere til banen. Men nu kan vi lige sætte de her sammen. Og det er jo noget småt noget. Jeg plejer at købe alle mine ting brugt. For at så kan man komme længst for pengene. Ellers så kan det godt være dyrt. Hvis man køber det brugt, så kan man komme ned på 7-15 kroner per skinne. Skal man købe det helt for nyt, så koster det imellem 100-150 kroner for sådan en helt ny skinne her. Af de forskellige slags. Så det er godt betalt så at købe noget brugt. Se, så har vi svinget der, og der er også noget her, og noget her, og noget her, så, og noget her. Der har vi et skiftespor, tror jeg vi sætter på også. Så skal vi bare have sat det sammen. Det kan godt være sådan lidt tricky, lidt småt, men det skal nok gå. Sådan. Sådan her. Det bliver lidt en bred bane. Det er lidt en bred og ud til siden, men det er jo meget godt, kan man sige. Så er det sjove jo, når man bygger det her, at man så faktisk lige prøver det. Så det synes jeg, at vi skal gøre for at se. Jeg skal lige se, om jeg kan finde en ledning her. Det var der her. Jeg kører med sådan nogle små ledninger her til den bane. Og jeg skal lige se, om jeg har en transformator også. Det har jeg også. Jeg har kørt sådan nogle her transformator til. Også brugt. Alt er brugt. Altså, du køber transformator helt op til 800 kroner. Det synes jeg er lige en periodepris. For mig i hvert fald. Så, den sætter vi i her. Og så kan vi sætte den herover. Vi kan lige pakke det der sammen. Det der skinneværk. Fordi det er vi sådan set færdige med. Så det er lige til lige at skifte spor. Og så sætter vi lige den her herom og kører. Kører 2 ledninger ind her. Der
derovre. Du kan jo købe et startsæt med tog og vogn og det hele til cirka 700-800 kroner. Der plejer at være sådan, at der er et tog, to vogne og hvad hedder det, og start, altså en transformer og sådan startsæt ligesom her. Og så kan du så bygge det lidt sådan, som jeg har gjort. Jeg synes bare, det er lidt sjovere at lave det med hus. Lave det sådan her. Så man kan pakke væk og tage frem og se, nu er det sådan set ved at være i gang. Nu er vi i gang med at lave. Men det er bare lidt sjovt at se, fordi at nu her, når jeg er færdig med det her, så vil jeg finde nogle huse, vi kan sætte på, og så se om det er, hvordan de skal stå og sådan, og så vil jeg male det bagefter, tegne op, hvordan og hvorledes. Men det kan jeg vise jer. Nu finder vi lige et tog, vi kan prøve. Ja, og det her tog, så skal vi lige have den her på her. Så prøver vi at sætte det på. Jeg skal lige have den her nu. Der. Så ser vi lige, om det virker. Den anden vej her. Der er en bum. Prøv lige at tage. Vi kører den lige helt op.
Så fik vi lavet det, og det kører. Så kan vi prøve lige at køre den anden vej. Og så kan vi lige prøve at gøre sådan her. Og tilbage. Ja. Det kører godt. Så. Hov. Så kan vi lige kigge, om der er nogle huse. Jeg køber også alle mine huse brugte. Så er sådan en, man kan lige lægge her. Man kan måske knække den. Og
Så, nu begynder det at ligne lidt. Lige skrue lidt ned her. Så. Så plejer jeg at tage en blyant, og så plejer jeg at lave sådan nogle sådan hvor husene er. Nu gik det lige fra hinanden her. Så. Nu har jeg tegnet det hele op. Og det vil sige, at denne her bane, den er faktisk klar til at blive malet. Det vil jeg lave en film om også, så du kan se, hvordan den bliver, når den bliver malet. Jeg prøver lige at vise dig lidt tættere på, hvad er det egentlig, der er sket her. Hvor meget har vi fået lavet? Vi har fået lavet streger, vi har fået lavet, hvor husene skal være. Så det bliver det for denne her gang. Men se med, så viser jeg, hvordan den bliver til, den her togbane i lille kuffert. Gå ind og fortæl, skal det være en sommerbane, vinterbane, eller hvad skal det være? Så laver jeg det, hvad der er flest, der synes om. Så på gensyn, håber du ser med. Tak for det. Ha' det godt. Hej.